yeah. startede Oh som en yeah. meget Oh yeah. normal Oh dag. yeah. Oh yeah. Oh yeah. Og jeg blev alt for træt, så jeg var nødt til at sove. Ja. Så jeg havde sovet. Gik de løs igen? Ja. Okay, så sover vi. Så Kan ikke sover slå vi. dig? Okay. Au! Du blev slappet. Det er det op til næsten lige efter den sidste episode. Altså, med det mener jeg 2-3 år. Men So det er mig og Frederik, der spiller igen i vores Let's Play. Og det Nej, det er ikke os. Fuck dig. Det er random persons. Og det er episode 3, det her. De episoder er 5 lange, ja. Hvad? De episoder, de er 5 lange. Problem. Nej. Så har du godt net. Det ved jeg ikke, jeg tror det er fint. Hvorfor? Har du det der fiber eller faber? Fiber? Fibernet eller har du fået fibernet eller hvad? Fibernet? Skal jeg lave en promo? Så skal jeg lave en promo til dig. Ej, stop Frederik. Hvor er det bare ulækker? Ej, jeg synes det faktisk ikke. Ej, hvor er det så bare ulækker? Oh. Synes jeg ikke. Fuck, det var nice, vi fik en Enderpearl. Det synes jeg ikke. Det ser du bare ikke. Det synes jeg ikke. Hold din mund. Hold din mund. Nej. Jeg gider ikke holde min mund. For du er grim. Du har et pænt øjehul. Jeg gør det. Du har vel ikke lavet en, du har vel ikke lavet en guld. Der er chicken dernede, Søren. Kan du prøve at tjekke, hvordan der ligner en baus? Jeg ligner mega meget en baus. Jeg spiser lidt af chicken her, så jeg bliver syg. Nej, det gjorde jeg så ikke. Hvor du røg? Når du skrev home. Okay, her. Jeg sætter home af en skrådstræk sæt home. Sådan. Kan du ikke se, at jeg er i gang med at bygge her, Søren? Og hvad? Fucking glitch. Hvad er der sket? Hvad er der sket, dit nækker? Jeg prøver at få en æble og gøre sådan her. I'm gonna told you so. Klar. Hej. Søren, du laver. Jeg er fucking ligeglad. Kom tættere på mikrofonen. Kan du komme tættere på? Okay. Det var bedre. Nu er jeg tættere på. Nu er jeg tættere på. Ruller en kav. En kav. Fuck. Fuck, det var for min critical hit, det der. Jeg fik den bare på et slag. Hvorfor fuck er det de her... Gå lige væk. Kan du ikke se min... Se meningen. Fuck, du slid i chesten bare. Søren, du ved ikke, hvad jeg skal... Fuck af. Du ved ikke, hvad jeg skal lave. Fuck, du har en pil i fucking hovedet. I antennen. Hvad sker der? Nå, jeg har også en min ryg, Frederik. Der er kul her, så hug lidt i kul. Der var kun et stykke, mand. Fuck, hvor ulækker. Fuck Det var dig, der fik det. Fuck dig. Det siger jeg til din mor. Come at me. Come at me. Okay, så lader jeg bare være. Fuck, vi har meget mad. You don't say. You don't say. Ej. Der ligger noget stående i til dig. Delicious. Prøv lige, jeg kører random her. Fuck. Jeg kører random style. Gør du det?
Okay, fuck, jeg troede, du havde en eller anden brun hat eller sådan noget. Gør du det, eller gør du det? Søren, det er random style, det her. Hov. Og så Ej, sådan hvorfor siger den hver anden, brumme, når der min mobil er tæt på, mand? fordi den kan. Plejer det ikke kun at være, når den ringer, den siger sådan? Nej, det tror bare, det er... Fuck af! Ej, jeg er ked af mig, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tør ikke mine, så dør jeg bare. Så gå ud og hugge noget træ. Det ser du bare ikke, det der. I'm just say that. Ej, så vil jeg fandme have en Iron Axe. Jeg har en. Ja, så lå man. Giv mig den der. Giv mig den slab. Eller skal jeg slappe dig med slappen? Ja, det må du godt. Kom bare. Folk har egentlig bygget meget indtil videre. Mhm. Fordi vi kan så. Don't dirty to me. Jeg elsker, man bare får sådan en halv stack bare, så er det ikke et træ. Et træ. Et stykke træ. Nej, det er ikke et stykke, Frederik. Et træ. Søren. Vi skal også have et tv-studie, hvor vi starter vores episoder. Og det kunne sgu da være egentlig fucking fedt, jo. Være anderledes end andre, jo. Prøv at tjekke, Frederik. Det er det bare efter et træ, mand. Værsgo. Tak for det. Så har vi lidt. Nu kan det gå ned ad vejen. Nej, jeg skal fandme ikke ned ad mine dernede, mand. De mobber mig dyrene dernede. Ej. Bare så en grin af mig. Do you? Ej. Hvordan jeg ruller op det her. Hvad fuck skal jeg lave? Det ved jeg ikke, hugge noget træ. Nej, altså, jeg mener på den der pæl herovre. Ja, godt reddet. Pælen. Så Pælen, forstår du det, Søren? Og jeg laver stier. hvad betyder det? Kan du så ikke begynde at lave nogle små hus? Nej, jeg begynder at gøre det her. Jeg begynder at se... Halløj, ko. Du stod i stok der, det kunne jeg godt bruge til noget. Så det ikke fedt nok ud af der, Frederik? Hvad for noget? Ja. Fuck. Kom. Jeg kan godt begynde at lave en små hus. Hey, Kan der ikke være et hus her måske? Her på det her hjørne her. Hvad mener du? Ja. Der skal være nogle huse her i den her sti, skal der ikke? Ui. Her, Fuck, er her. det et hjørne? Er det dansk server? Det ved jeg sgu da ikke. Er det det? Jeg tror det. Så har jeg tænkt mig, der er vaskehus. Skal der ikke være et hus her også? Herovre på hjørnet? Eller skal det være der? Men det bliver bare lidt svært. Der er lave derovre. Okay, vi går. Jamen, det er lige herinde, så der skal være sådan en dør eller den her. Hej, jeg har styr på det. Så er det fuldt der. Stå lige ud. Jeg skal se blokken. Nej. Han skal ikke være så... Nå, okay, sådan der. Nå, skal døren være her? Nej. Altså, nogle gange så forstår jeg simpelthen ikke dine designs. Jo, døren skal sgu da være der, for helvede. Ja, det er også det, jeg mener. Er du fucking dum, eller? Er du dum? Skal du snakke grimt? Nej. Ja. Nej, så er det forkert. Det var flot, Frederik. Så det behøver ikke være i salpetus, det her, han vil. Skal jeg gå ned ad vejen? Ja, det må du gøre. Ui. Fuck. Der var lidt andet, der fik mig til at hoppe. Nå. Spooky. Nej. Jo. Det synes jeg ikke om. Det må du ikke sige sådan noget. Ja. Det må du ikke. Jeg har frygtet, der mangler stone herovre. Hold din mund. Kan det ikke godt bare se såren herude? Jo, bare lave sådan en lille hytte, så lave sådan 2 døre her. Så lave sådan en crafting table herinde i. Hvor jeg sagde, at man ikke kan finde os sammen. Jeg går ikke engang med 3 på mig, mand, så. Så det håber jeg, at man kan finde os, den lille motherfucker der. Hvad, har han spurgt om noget? Nej, men jeg håber ikke, at... Hej, kan I spawn? Så er der, hvordan fuck fungerer sådan nogle døre her. Du skal
bare, ej fuck, du er idiot, Frederik. Jamen, jeg kan ikke finde ud af sådan noget, Søren. Det gør Kom, du så giv mig lige. literen. Ja, skjort jo. Sådan. Nej. Det er sgu da sådan der. Vores det er bare sådan en designer hus. Frederik, kom lige og sæt noget. Ej, så hugger jeg bare lige sådan et træ. Jeg siger lidt træ. Ej, for helvede. Hey der, sexy lady. Hvorfor skulle jeg? Hvad far? Han bare, er du pædofil? Halløj. Halløj så. Fuck. Nå der. Så jeg går ned af mig nu. Du filmer jo, så du skal jo ikke lave en skid. Gik du bare herned? Bare, nej, er du? Søren. Søren. Skal dit holde til det her regionsmesterskab? Nej, jeg skal til futsal i stedet for. Fuck, du er det. Det er fucking underligt. Ham der, Frederik fra jeres hold. Jens Frederik. Ja. Han gider ikke engang til det, mand. Futsal. Nej, til regionen nu. Gider han ikke det? Nej, han blev ved med at sige, jeg gider fandme ikke til det der, mand. Jeg sagde bare, okay, må jeg tage med i stedet for? Nej, Mutti sagde, han skulle med. Sådan, hvor fanden keder du dig, eller hvad med at sætte alt det kobbelstål? Kom nu i spawn. Jamen, du lugter af lort. Jamen, det går da bare, det kan vi godt have med ved det. Der er sgu en ravin her. Ravin. Hallo Frederik, jeg laver også lige vores hus, så det bliver zombie sikkert. Det er en vejen. Skal vi lave en vejen? Kan vi ikke lave en vejen i en vejen? Ja, redstone her sådan. Har du fundet redstone? Ja. Jeg ved ikke skide fuck. Og jeg vil lave en bue. Hvem er det nu, der joiner? Det er Mads. Tidekvist. Ej Frederik, vi har fucking noget træ, du går på det med det hele, mand. Ej, men du ikke så der nat. Det ved du da ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Jo. Fuck, jeg er ude af tjern. Ha! What the fuck? Okay, det havde jeg ikke lige tænkt over. Fuck, det ser klart. Frederik? Frederik? Fuck, de er nogle taber, dem der er nede, mand. Åh! Jeg skal ikke engang. Dem skal til, hvem det er. Hvordan fanden kom de op? Frederik. What the fuck? Ja, jeg ved ikke, hvorfor det er Frederik, han ikke er her. Han lagde på, tror jeg. Frederik? Jeg tror... Jeg kan ikke høre ham, så jeg aner ikke, hvad der sker. Han siger, at hans mor er her, så han er lige først mikrofonen fra lige et par sekunder. Eller minutter. Det kommer an på, om det er underbukserne. Og jeg fik lige en besked. Jeg skal ikke hvad det er, vi skal lave lige nu her på serveren.
ved jeg sgu ikke helt. Det her, det må bare blive en kort episode, tror jeg. Der er ikke lige noget mere. Nå, men prøv lige... Frederik, kan du ikke lige komme op til huset, lige så vi kan sige farvel? Der. Farvel, Frederik. Det starter sådan, det slutter sådan. Farvel, YouTube. Ha' det godt. Husk at like. Husk at subscribe. Hvis I elsker den, eller hader den, subscribe alligevel.